Ja, hej. Velkommen til Team Tina Maria. Jeg vil gennemgå præsentationen for dig, for jer, omkring Jeunesse. Og Jeunesse er et meget, meget spændende firma, som kom til Danmark i december måned. Og jeg vil gennemgå det sådan stille og roligt, så du også kan følge med. Du er altid velkommen til at gå til os eller til din upline, hvis du har spørgsmål. Jeunesse åbnede deres døre den 9. september 2009 kl. 9, og de valgte denne her dato på grund af symbolikken i tallet 9. Ifølge dem, eller måske det numerologi, de henviser til, så symboliserer 9 nemlig lang levetid. I 2015 der blev Jeunesse anerkendt i Incorporated 5000-listen som nummer 564. De havde en vækst på 811% og en omsætning på $419 millioner alene i 2015. Jeunesse er også opført som nummer 38 på Direct Selling News Global 100 rapport 2015. Denne rapport fører opsyn med de højeste indtjeninger, som tjenes af netværksvirksomheder over hele verden. Den samme sammenslutning har også listet Jeunesse som den tredje hurtigst voksende virksomhed. I juni i år var der en rekordomsætning på $120 millioner, og der blev registreret 116.000 nye distributører i juni i 2015. I Europa er der alene kommet 18.000 nye distributører til, og der er solgt for $12,6 millioner i Europa. Så vi er klart med fra start i et spændende, men også sundt og godt firma. Jeunesse er en del af et $500 milliarder marked inden for anti-ældning og skønhed. Jeunesse har på nuværende tidspunkt 38 kontorer over hele verden og sender til mere end 114 lande. Så Jeunesse ekspanderer lige nu i Europa og resten af verden. Derudover har Jeunesse et mål om en omsætning på $1 milliard i 2015. Dette mål når de med sikkerhed. I 2020 har de et mål om $20 milliarder om året. Så for os er det et spændende og udviklende firma at være en del af, og vi er med fra start af. Stifterne og ægteparret Randy Way og Wendy Lewis har tilbragt mere end 20 år inden for network marketing. Før dette, der har Randy blandt andet solgt og installeret et meget kostbart og dyrt computersystem til NASA, og det er stadig i brug i dag. I 2012 der blev Wendy Lewis anerkendt som en af de mest indflydelsesrige kvinder inden for direkte salg. Hun blev anerkendt igen i 2013. I 2014 blev hun udnævnt som årets kvinde af The American Business Awards. Begge tror på ærlighed, integritet og retfærdighed, når det kommer til Jeunesse. De ønsker, at alle føler, at det er som at være en stor familie. De er meget kærlige mennesker, som ønsker at hjælpe folk, både med produkter, men også med forretning. Deres slogan er, et team, en familie, et Jeunesse. I dag er det Scott Lewis, søn af Wendy Lewis, som fortsætter familietraditionen ved at arbejde hårdt på at udvide Jeunesse til hele verden. Og Scott hjælper forhandlere, så deres forretninger kan vokse. Scott har, om man kan sige sådan, fået direkte salg ind med modermælken og har en naturlig passion for denne branche. Og en af hans missioner er at være med til at ændre folks liv i en positiv retning. Derudover så hjælper Scott Jeunesse og dets ledere mod en fremtid med ubegrænset succes og velstand. Scott har desuden spillet en vigtig rolle i udvidelsen af Jeunesse, forretningen på et internationalt plan, samt udviklingen af den globale platform. Jeunesse tilbyder dig en kompensationsplan, som ikke er set bedre før. Jeunesse har lige nu 38 kontorer rundt om i verden, som står klar til at hjælpe dig og eventuelt dit team. Og på nuværende tidspunkt er Jeunesse i over 114 lande. Denne slide, du ser her, er allerede nu forældet. Du har lige nu en enestående mulighed for at tjene en indkomst fra hele verden, i det dit team vokser. Alene i hele vores team er der 17 lande. Vi har pt. Over 110 personer i vores personlige netværk, og vi vokser hele tiden. Du kan jo bogstaveligt talt tjene penge, uanset hvor du befinder dig, og på et hvert tidspunkt.
Nu kommer vi til det mest spændende i Jeunesse, nemlig deres produkter. Jeunesse har valgt at kalde deres samling af produkter for Youth Enhancement System, i daglig tale bare YES. YES er specifikt fremstillet for at kombinere kraftfulde ingredienser i et synergetisk system, som består af hudplejeserien Luminess, Instantly Ageless og kosttilskud. Vi tør godt stå ved, at du finder ikke et bedre system, som virker indenfra og udefra. Det er selvfølgelig vores mening, men især efter vi selv er begyndt at bruge produkterne, og så fra alle de tilbagemeldinger, vi får fra brugere, så er vi ikke i tvivl mere. YES holder dig ung på 6 vitale områder. Den første, den forynger. Den er udviklet af den verdenskendte kosmetiske kirurg Nathan Newman, som har lavet Luminess hudplejesystemet. Hudplejesystemet tilbyder en eksklusiv patentafventende stamcelleteknologi, som støtter din naturlige evne til at genoprette og forøge huden med utrolige resultater. Nummer 2. Reducere. Instantly Ageless er en kraftfuld antirynke mikrocreme, som virker hurtigt og effektivt med at reducere de synlige tegn på ældning. Brugere har set dramatiske resultater inden for få minutter. 3. Forbedre. AM og PM Essentials indeholder potente vitaminer, mineraler og tilskud, som forbedrer en sund cellulær funktion og forsinker for tidlig ældning. 4. Forsvare. Reserve er en forstærket frugtblanding, som kombinerer en blanding af superfrugter og antioxidanter til at forsvare cellerne mod miljømæssige skader. 5. Genopretter. Nobelprisvindende forskning viser, at forkortede telomerer, den beskyttende afslutning af vores DNA, er en fundamental grund til ældning. Finity indeholder et kraftfuldt patenteret tilskud, som har vist at kunne forlænge og genoprette korte telomerer hos mennesker. Så det er også et rigtig spændende produkt. Balance. Det kommer først til oktober 2015, men dette system er omhyggeligt udviklet til at balancere dit stofskifte. ZenBody er en målrettet holistisk tilgang til vægtkontrol. Ved at dæmpe sultfornemmelsen, forbrænde fedt og opbygge muskler, vil ZenBody åbne vejen til sundhed og genoprette kroppens naturlige mekanismer. Og nu til Dr. Newman. Dr. Newman har specialiseret sig inden for avanceret dermatologi og laserkirurgi ved hjælp af integrativ ældningskontrol og stamcelleterapi i Beverly Hills. Randy og Wendy kom i kontakt med Dr. Newman, fordi han skulle behandle Randys knæ. De kom i tæt snak omkring Dr. Newmans udvikling af en serum til ansigtet, som han havde udviklet med stamcelleteknologi. Dette gjorde han, så folk kunne gøre noget ved for tidlig ældning, uden nødvendigvis at skulle gennemgå kirurgi. Randy og Wendy vidste med det samme, at dette kunne blive et produkt, som var mange penge værd, og de havde ressourcerne til at bringe det ud på markedet. Så derfor er de et tæt samarbejde den dag i dag. Vækstfaktorer. Den korte forklaring på, hvad stamceller gør, er, at stamceller kommunikerer ved at udsende nogle signalstoffer, også kaldet vækstfaktorer, til vores celler. Det aktiverer dem til på forskellige måder at producere eksempelvis mere elastin, kollagen og fornyelse af hudceller. Dette gør så, at huden bliver mere blød, elastisk og fjerner fine linjer og rynker. Jeunesses Luminess-serie indeholder mere end 200 vækstfaktorer, hvilket gør det til en revolutionerende antiældningsserum. Alene i serum er der 85% vækstfaktorer. Det er vigtigt at forstå, at der ikke er stamceller i produkterne. Det vil sige, at det er vækstfaktorerne, der er centrifugeret ud, og det er vækstfaktorerne, som så er i produkterne. Stamcellerne, der er brugt, er fra fedt, doneret af amerikanere. Det er testet flere gange i processen, så det er sikkert at bruge. Så introducerer vi det prisvindende patentafventende Luminess hudplejesystem. Luminess-produkterne er allergivenlige, de er fremstillet med helt naturlige ingredienser, indeholder ingen kunstige farver, og så er de anbefalet af flere hudlæger. Trin 1 er at starte med Luminess UV Restoring Cleanser. Den hjælper med at beskytte din huds naturlige hydrering, samtidig med at den afgifter dybt ind i dine porer. Trin 2 er at bruge Luminess Cellular Rejuvenation Serum. Den indeholder en eksklusiv patentafventende formular, som stammer fra voksne stamceller med mere end 200 vigtige. Næste trin det er Luminess Daily Moisturizing Complex.
Det er en dagcreme. Det er en af de bedste fugtighedscremer, som er udviklet til at beskytte din hud mod de skadelige UVA og UVB-stråler på en naturlig måde. Denne formular hjælper med at forsinke ældningsprocessen ved at beskytte, nære og genoprette din hud. Næste trin er natcremen. Dens kraftfulde vitaminer og antioxidanter beskytter cellerne mod de frie radikaler. Denne formular virker bedst om natten, hvor cellular fornyelse er mest aktiv. Så er der Luminess Essential Body Renewal, vil blidt hydrere, genoprette og blødgøre alle hudtyper, i særdeleshed grove og tørre områder på din krop. Denne luksuriøse lotion leverer den ultimative hydrering. Den sidste i Luminess-serien, det er den ultimative lifting mask. Den kombinerer de naturlige kræfter fra tare og chikorierod for at give et løft med det samme, samtidig med at huden hydreres, fremstillet til at reducere forekomsten af fine linjer og rynker. Så er der nogle kliniske resultater. I et nyt klinisk studie med både mænd og kvinder, som benyttede Luminess-serien, der ville 100% klart anbefale produkterne til familie og venner. 87% følte, at deres hud så yngre ud. 87% følte en forbedring i hudens blødhed og klarhed. Og 74% følte en forbedring af hudens fasthed. Og de studier er udført af ST&T Research. Og denne her, det er også et resultat, der kan man sige, testperson efter 56 dage, der havde personen 65% reducering af dybe linjer. Det er ret flot. Her har vi testperson nummer 2. Efter 56 dage, reducering af fine linjer, 52%. Og den sidste, her testperson nummer 3. Efter 56 dage, 52% af dybe linjer er reduceret. Så er der lige 2 kunder her. Vi kan tage hende til venstre. Hun startede med produkterne, og hendes ven havde sagt, at hun skulle prøve at tage et billede med en iPhone, og det gjorde hun efter 5 dage. Og hun var mildest talt overrasket over virkningen. Til højre er en 24-årig kvinde, som havde svær akne og har prøvet rigtig mange produkter, der ikke har virket. Og det her før- og efter billede, det er efter 10 dages brug. Så billederne taler for sig selv her. Her har vi en kvinde, som prøvede at bruge serum i 10 uger, kun på den ene halvdel af ansigtet. Og det var meget, meget overraskende i forhold til, at hvis du ser på det ene billede, er der meget rødme og hudorme og meget urenheder. Men det er der ikke på det andet billede. Så er vi nået til et andet spændende produkt, Instantly Ageless. Det arbejder godt sammen med Luminess-serien, og det er for, at folk kan se og føle sig yngre med det samme. Det er specifikt udviklet til at behandle områder, som har tabt deres elasticitet, hvorefter der afsløres en betydelig tonet og løftet hud. Brugere har set dramatiske resultater på blot få minutter. Så hvad er det egentlig, at Instantly Ageless kan? Det er en kraftfuld antirynkekrem, som virker hurtigt og effektivt, og det reducerer de synlige tegn på ældring. Den revolutionerende ingrediens er argireline, som er et peptid. Derudover er der 2 andre ingredienser i, natriumsilikat og magnesium-malium-silikat, og når disse 2 blandes, så skabes der en strammende effekt på huden, og det virker på nøjagtig måde, samme måde som Botox. Det er bare uden brug af nåle og kemikalier. Instantly Ageless genopliver huden og minimerer forekomsten af fine linjer og porer, for at give dig en fuldkommen og jævn hud. Instantly Ageless blev fremstillet til at synligt reducere forekomsten af fine linjer og rynker, fjerne forekomsten af mørke cirkler og hævelser under øjnene, minimere forekomsten af porer, udligne hudens tekstur, sikre en mat hud, så der opnås et fuldkomment udseende. Men det er et quick fix og holder kun op til 8 timer. Flere af vores kunder har god effekt ved at bruge det oven på natcreme, da de erfarer, at rynker faktisk minimeres efterfølgende. Men det er jo at prøve sig frem, og så husk altid billeder før og efter.
Så er vi nået til Reserve. Det er en lækker gelé, som er fyldt med antioxidanter, blandt andet resveratrol, antocyaner og vigtige essentielle fedtsyrer. Reserve er fremstillet til at levere en sund støtte til immunsystemet, beskytte cellerne for oxidative skader og for tidlig ældning, støtte en sund inflammation. Positive KB-testresultater indikerer, at Reserve trænger ind og beskytter de levende celler mod oxidative skader. Indeholder udover resveratrol, mørk rød kirsebærsaft, aloe vera, granatæblejuice, grøn teekstrakt, blåbærsaft, vindruekerneekstrakt, akajekstrakt og druesaft. Med kombinerede ingredienser, som også hjælper med at støtte en forbedret kardiovaskulær funktion og hjælpe med at bevare sunde kolesterolniveauer. Dette produkt kan være en gevinst for alle. Det kan også indtages af børn. Men har du kendte helbredsproblemer, indtager du medicin, er gravid eller ammer, så tag altid en snak med din læge, inden du tager ernæringsmæssige tilskud til din kost. Og så kan du søge på resveratrol på Google og se, hvad forskere har påvist omkring denne antioxidant. Så er der Finity. Det er også et af de bedste produkter, i hvert fald hos mig. Hvad gør Finity forskelligt fra andre ungdomsfremmende produkter på markedet? Finity indeholder et patenteret tilskud, der hedder TA-65, som klinisk har vist at kunne forbedre de enzymer, som vores krop skal bruge til at forlænge korte telomerer, på en måde, som er naturlig og sikker. Dette tilføjer et sundt liv til dine celler. Tusindvis af studier viser en forbindelse mellem korte telomerer og den naturlige proces af cellulær ældring. Det er selvfølgelig ikke noget, der har vist sig at kunne stoppe ældning, men sunde celler, det er lig med et sundt internt system. Og sunde systemer er lig med en sund krop. Og en sund krop, det er lig med en sund, glad og mere ungdommelig dig. Jeunesse har eksklusivt fået verdensomspændende multilevel marketing distributionsrettigheder til en af disse vigtige ingredienser, nemlig TA-65. Finitys kraftfulde kombination af antioxidanter neutraliserer skadelige frie radikaler for at beskytte og vedligeholde vores celler, DNA og telomerer. Det anbefales dog først at begynde med at tage dette tilskud fra 40-årsalderen. Så er der et vægtreguleringssystem. Zenbody kommer dog først her til Danmark i midten af oktober måned. Men du kan allerede nu tjekke og like vores Facebook-side Anti-Aging Stamcelleteknologi Danmark, så bliver du opdateret, så snart det lander. Zenbody er omhyggeligt udviklet til at skabe balance i dit stofskifte. Zenbody er en målrettet og har en holistisk tilgang til vægtkontrol, og så skaber det hurtigt resultater. ZenShape giver dig mulighed for at foretage de rigtige valg ved at undertrykke sultfornemmelser. ZenShape er blandt andet en blanding af hindbær, ketoner og grønt teekstrakt af høj kvalitet. ZenShape vil regulere din appetit og hjælpe med at regulere dit blodsukkerniveau, hvilket vil regulere sukkertrangen. Og du vil af denne vej få mulighed for at ændre kost og livsstil til sundere vaner. ZenFit er forstærket med fedtsyre, som udløser fedttab, men ved at bevare muskler, og så hjælper ZenFit med optagning af tilskud. Fedtsyrene vil også aktivere signalstoffer i hjernen, som nedsætter stress og højner dit humør. ZenPro indeholder en premium proteinblanding fra hvede, ris, ærter og chiafrøpulver, som hjælper med en længerevarende mæthedsfornemmelse. ZenPro-formularen har også indarbejdet en probiotisk blanding af sunde bakterier, som hjælper med fordøjelsen og hjælper med at holde dig slank og opbygning af muskler. Ved at undertrykke sultfornemmelsen, forbrænde fedt og opbygge muskler, vil Zenbody hjælpe dig til at skabe sundhed og genoprette kroppens naturlige mekanismer, ved at levere, hvad du virkelig ønsker dig, nemlig resultater. Så er vi nået til AM og PM vitaminer blandt andet. AM Essentials indeholder kraftfulde vitaminer, tilskud, ekstrakter og antioxidanter, som er med til at hjælpe til at booste din energi i løbet af dagen, regulere mental klarhed og fokus, beskytte dine celler mod frie radikaler, støtte en naturcellulær DNA-reparation
og vedligeholde en sund cellefunktion. PM Essentials indeholder også kraftfulde vitaminer, tilskud, ekstrakter og antioxidanter, som på en naturlig måde beskytter dine celler, og samtidig er der melatonin i, som forbedrer kvaliteten af din søvn. I Danmark har vi over 500.000 mennesker, som har søvnproblemer. Jeg har flere kunder, som tager disse tilskud i overgangsalderen og fortæller om forbedret søvn, mere energi og færre svedeture. Så kommer vi til kompensationsplanen, og de 6 indkomstmuligheder kommer efterfølgende. Det her firma er for dig, som måske vil overveje at arbejde med Jeunesse og tjene lidt ekstra til en ferie, eller for dig, der måske vil arbejde på at blive uafhængig af et fast arbejde på sigt og leve af det. Mulighederne sætter du selv, for det er faktisk nu muligheden er størst for at være med i et firma fra starten. Og det er anti-aging produkter indefra og ud, så der er et kæmpe potentiale. Jeg tænker, at enhver kvinde vil have glæde af Jeunesse, og så kommer der til rigtig mange mænd. Kan du også se potentialet? Vi er lige nu omkring 3.000 i Jeunesse i Danmark, og de fleste kunder, altså brugere. Så denne business er til dig, der har det, der skal til, og synes, det kunne være sjovt at lære en masse mennesker at kende. Det er også en business, som handler om at hjælpe mennesker, og det er også det allervigtigste i vores team. At hjælpe folk til større livskvalitet, bedre helbred, sundhed, finere udseende og mere overskud. Du kan deltage i Jeunesses finansielle belønningsplan, uanset hvilket niveau du befinder dig på. Det er til dig, der bestemmer, om du har lyst til at skabe en deltidsbusiness eller en fuldtidsbusiness. Det er kun dig, der sætter begrænsningerne. Du kan vælge at opbygge en deltid- eller fuldtidsforretning. Så her er nogle spørgsmål, som jeg vil have, du skal overveje. Hvor vil du gerne se dig selv? Hvad ønsker du at opnå her i livet? Og hvad vil du gøre for at få dig dertil? Hvordan ser dit liv ud om 5 år? Hvor kunne du have brug for at tjene lidt flere penge? Til hvad? Hvad vil du gøre for at opnå dine mål? Med Jeunesse er mulighederne uendelige, fordi du selv er ansvarlig for dem. Og vælger du at skabe din egen business, så vil vi sørge for, at du får al den oplæring, du har brug for. Vi siger ikke, det er lige til, men vi støtter dig hele vejen. Vi hjælper dig med at få gang i, og tager gerne rundt og holder møder med dig, indtil du kan stå på egne ben. Du vil blive klædt godt på, men du skal også selv sørge for at søge viden og løsninger. Da Jeunesse kun lige er startet i Danmark og Europa, så er du med fra start, og du vil kunne skabe en solid indkomst og på sigt rejse rundt og arbejde med Jeunesse i Danmark, og hvis du vil, hele verden. Jeunesse betaler mere end 70% tilbage til os kunder, så det er den bedste kompensationsplan, jeg har set i forhold til de network marketing firmaer, der er tilgængelige i Danmark. Jeg er overbevist om, at det her det er det bedste, vi nogensinde har valgt. Så er vi nået til første detail indtjening. Køb til engrospris og salg til detailpris. På alle niveauer hos Jeunesse kan du forhandle og købe produkterne til engrosprisen til personlig brug. Som forhandler kan du også gensælge Jeunesse-produkterne og dermed opnå en detail profit. Du kan opnå fra 20% til 45% i profit på hver salg. Eksempelvis, du betaler $43,95 for et produkt og sælger det til den anbefalede detailpris på $134,95, og du tjener dermed en detail profit på $51. Så er der 2 foretrukne kunder. Teamet hos Jeunesse, de elsker at belønne folk, der tror på deres produkter. Så de har skabt det her program, få 2, det er betalt for dig programmet. Du skal være forhandler, og så kan du tilmelde dine 2 første foretrukne kunder, og du vil få dem placeret, en i dit højre og en i dit venstre ben. Du vil derudover modtage $50. Du vil automatisk kvalificere dig for den måned, og du vil sende 60 point til din upline, og du vil få 2 gratis flasker Luminous Serum. For hver ekstra 2 foretrukne kunder, du tilmelder efter de første 2, så vil du fortsætte med at få $50 i bonus, forblive kvalificeret, sende 60 point op til din upline og få 2 gratis serum. Men du vil derudover også modtage 10 af deres Luminous Serum Mini helt gratis. De er specielt fremstillet og med postkort, som du kan dele med dine venner og familie.
Du kan gentage dette i det uendelige. Så er der anskaffelsesbonus her. Når du personligt tilmelder nye kunder til dit team, så kan du optjene bonus. Disse bonusser betales på følgende måde ved køb af de valgfrie Jeunesse produktpakker. Basispakken, som du kan se her, giver 100 CV og $25. Pearl Supreme pakke giver 300 CV, $100. Safir Jumbo pakke 400 CV og $200. 1 års Jumbo pakke giver 400 CV og $200. Og så er der ambassadørpakken på 500 CV, og den giver 250. Den der 1 års Jumbo pakke, den giver ud over 1 års gratis autoship. Så det kunne være en måde at starte sin virksomhed på. Jeg er rigtig ked af, at jeg ikke startede med den fra starten af. Men sådan er der jo så meget. Men du kan finde mere inde på vores side omkring de her produktpakker. Så kommer vi til Team Commission, og vi går lidt i dybden med den lige her bagefter. Men det er faktisk, at jo mere du arbejder i bunden af dit team, jo mere vil du også kunne tjene. Så ved at du hjælper dit team, så hjælper du også dig selv. Hvad skal du gøre for at kunne kvalificere dig til at få en indkomst i Jeunesse? Du skal akkumulere 100 personlige point i en måned inden for det første år. Fra dine personlige køb eller dine kunders køb gennem din hjemmeside. Du skal personligt tilmelde 2 forhandlere, som hver akkumulerer 100 PV inden for 1 måned. I det Jeunesses produkter og produktpakker bestilles og sælges af dem i dit team, vil der blive skabt en volumen i begge dine teams. Når der er akkumuleret 300 commissions i det ene ben og 600 point i det andet ben, så får du en team commission på $35, også kaldet en cycle. Og der er et max på. Du kan max tjene op til 750 team commission per uge, det vil sige $26.250. Så er der matching bonus. Lederskabs-matching bonus. Du kan optjene lederskabs-matching bonus på de teamkommissioner, som du tjener på dine personlige tilmeldte teams. Du kan tjene denne bonus på op til 7 niveauer på hver linje af dit sponsorat. Du skal personligt akkumulere minimum 60 PV-point hver måned for at kunne deltage i denne bonus. Antallet af niveauer, hvor du kan optjene bonus, bestemmes af din rang i den finansielle belønningsplan. Eksempelvis her, når du er Safir, så tjener du ned i 3 led. Går du op og bliver Crown Diamond Director, så er du oppe i 7 led. Du kan tjene ekstra 5 og 10%, hvis du har 5 detail kunder, 5 foretrukne kunder eller 5 en gros kunder. Samt ekstra 10%, hvis du har 10 detail kunder, 10 foretrukne kunder eller 10 en gros kunder i løbet af måneden. Det kræver selvfølgelig, at du har dit eget forretningscenter, er på autoship eller køber for minimum 60 point om måneden. Så er der den 6. bonuspuljen. Du kan tjene en del af virksomhedens samlede globale salg, når du er Diamond. Virksomheden tager 3% af de samlede CV og deler dem blandt dem, som kvalificerer sig for den her bonus. For at deltage skal du have 10 kunder hver måned i et kvartal. Andelen akkumuleres og baseres på følgende kriterier. En del tildeles for at blive Diamond Director. En del tildeles for hver måned du kvalificerer for Diamond i kvartalet. En del tildeles for hver personligt sponsoreret Diamond. Og en del tildeles for hver 1000 cycles, som opnås i løbet af kvartalet. Og en del tildeles for hver måned du kvalificerer dig som dobbelt Diamond eller højere. Og jeg vil lige sige, at det her er jo ikke så relevant lige nu. Det bliver det senere. Og for dem, som vil den her for business, fordi det er muligt at opnå Diamond-titlen. Men så tager vi det til den tid, så det var bare en kort gennemgang af det.
Jeunesse tilbyder en masse forskellige tiltag, som blandt andet bonusser og rejser, og du kan vinde billetter. Personlig træning og konferencer bliver der holdt hele tiden rundt omkring i verden. Og jeg vil anbefale at deltage i så mange som muligt, hvis det er, at du gerne vil den her forretning. Du møder en masse andre, som er i Jeunesse, og det giver dig også sådan et drive til at komme videre i den her business, når du har været på sådan et event eller en konference. Jeg har selv vundet en billet, jeg har selv modtaget en bonus for at blive Safir, og det er muligt for alle og enhver at få succes med den her virksomhed. Men det kræver selvfølgelig, at du vil arbejde for det. Nu har du set alle Jeunesses produkter, og jeg ved, at du nu kan se, at der er et utroligt stort marked for disse produkter i Danmark. Mere end 87%, godt nok af de amerikanske forbrugere, benytter en eller anden form for ernæringstilskud. Nu er det tid til at handle med anti-ældningsprodukter. Alle virksomheder lover finansielle belønninger, men Jeunesse lover belønninger, som er meget mere end blot penge. Jeunesse ændrer dit liv og andres liv. Så det du kan gøre nu, det er, at du kan kontakte mig via min hjemmeside, som du får her bagefter, eller du kan kontakte den person, der har taget dig med til at se det her, som så nok også er din sponsor, og så finder vi ud af, hvad der skal ske herfra. Mange vælger ikke forretning fra starten af. Det er også okay. Jeg siger, gå i gang med produkterne, prøv dem af. Og hvis det er, at det ikke mod din forventning har den ønskede effekt, så har du mulighed for at sende varerne retur. Du har 30 dages fuld returret. Så held og lykke med det. Så farvel her fra Team Tina Maria.